Hej alle sammen. Det var godt at se jer til morgen. Blot lige en hurtig besked til mig, som jeg håber, at Rikke eller Helene får mulighed for stadigvæk at vise, inden I siger farvel og tak for i dag. Det var bare fordi, jeg sad jo i bilen på vej hjem og tænkte over nogle af de spørgsmål, som kom op, og jeg synes, der var et af dem, måske ikke fik svaret så godt på. Det var det her spørgsmål med hensyn til, at jeg aldrig har været helt nede efter at have taget det her. Og det er når jeg tænker over, så fik jeg skulle svare lidt arrogant på det, om at jeg ville jo altid finde noget andet at lave. Men jeg kan sagtens forstå spørgsmålet. Jeg tror aldrig, jeg var i den fase, men der er det jo, og det jeg vil ønske at have svaret, det var det her med, at der er det jo, man skal gøre brug af sit gode netværk. Fordi jeg kan sagtens forstå, at man nogle gange kommer ind i perioder, hvor man tvivler lidt på, om det nu er den rigtige ting, man har givet sig ud på. Det har jeg måske lidt været, men i min verden, der er det så ikke at være helt nede. Men der har jeg så faktisk brugt mit netværk, så hvor jeg svarede på spørgsmålet om, jeg brugte mit netværk, dengang jeg tog mit store skifte. Det gjorde jeg faktisk ikke. Hvorfor? Ja, det sad jeg også og tænkte på. Det tror jeg egentlig var fordi, at mit skifte var så radikalt, som det var. Så jeg tænkte faktisk, at mit netværk ville være ret negativ over for det. Så derfor for at undgå den skuffelse og de diskussioner, så tror jeg bare, fordi jeg ligesom satte mig fast på, at det var det, jeg ville. Jeg ville lave noget fuldstændig andet. Så tror jeg faktisk, det var en af årsagen til, at bare noget, jeg talte med min hustru om og talte om internt. Men i andre faser, og hvis man har en periode, hvor man sådan kæmper lidt med det, så har jeg jo helt klart gjort lidt brug af, at jeg har et rigtig godt netværk. Og det er min opfordring til jer. Så hvis I har en periode, hvor I sådan lidt nede og tvivler lidt på, om det er det rigtige i gang med, så tænker jeg at gøre brug af jeres netværk og få lidt sparring på det. Og apropos det, som jeg sagde, I er velkommen til at linke op på LinkedIn med mig. Jeg har et rigtig stort netværk, og vil gerne gøre brug af det, hvis jeg lige pludselig tilfældigvis sidder og har kontakter til et firma, som I måske gerne vil indenfor, så vil jeg gerne hjælpe jer med at hooke op med de folk, jeg måtte kende, hvis det er nogen, jeg kan benytte mig af det til. Så derfor bare lige en hurtig kort opfølgning for mig. Jeg har delt præsentationen med de der links, som jeg desværre ikke kunne vise jer i dag. Hvis jeg har lyst til at lære en lille smule mere om rugby, bare et lille klip på 3 minutter af det ene, og det andet er 5 minutter, så kan brug af dem. Og ja, ræk ud, hvis I har spørgsmål. Jeg håber, I får en god sidste dag, og får taget de rigtige beslutninger i jeres liv. Gå efter noget, der giver passion og gør jer glad. Så prøv med det.